Ja, hvad var det? Var det Lotte, der kom der? Hvad? Ja, var det Lotte, der kom der? Hvad? Var det Lotte? Du har lige fundet den gode plads. Ja. Har du bare derovre? Ja. Det er for noget frækt noget. Hvad? Du er lidt nysgerrig, hvad, Frida? Hvad? Mm-hmm. Hey, jeg har aldrig set sådan en før. Dennis, nu stiller jeg mit det her, så du ikke bare lige siger... Hvad så, gåslingen? Vi er sammen her. Ja, piv, piv, piv. Men Lotte, hun må også gerne være her, ikke også? Nu kommer du på Facebook i dag, ikke også? Nej. Okay. Hvad så da? Ja, pipipipiv. Ja, hvad så da? Pipipiv. Hvad? Hipipipipiv. Hipipiv. Hvad? Ja. Ja, hvad var det for noget alt sammen? Hvad? Ja, hvad var det for noget alt sammen? Hvad? Hvad så? Hipipipipiv. Hipipipiv. Nå, ja, der var den sjove snor igen. Ja, så er det svært.